Hej så alle sammen, jeg hedder Jakob Dabrowski, og jeg er i gang med at tage mit flycertifikat til svævefly, og er i gang med at læse op til noget teori. Og jeg har valgt at lave den her lille film for at vise, hvor man kan finde pensum og pensumlister, hvis man har nu planer om at tage teoridelen. Okay, lad os komme i gang. Det første vi skal gøre, det er at vi skal gå ind på Dansk Svæveflyve Unions hjemmeside, og den hedder dsvu.dk, og der, når man kommer ind, så ser man den her side med en masse dejlige svævefly, og dernæst så trykker man for medlemmer. Og efter man har trykket på den, så kommer man ind på en medlemsside. Her der trykker vi på UHB, og dernæst på uddannelse. Når du er hernede, så har du mulighed for at finde al information vedrørende pensumlister, fagbeskrivelser og med flere ting. Og her kan du se, at når man trykker, så får man fagplanen frem. Godt så. Nu skal vi køre lidt længere ned på et andet sted. Fordi at når vi er på den generelle hjemmeside, så trykker vi igen på for medlemmer, og dernæst selvbetjening. Og her under selvbetjening trykker vi undervisningsmateriale, og det der kommer til at være den næste film, det kommer til at være om lov og bestemmelser, så den trykker vi på. Og så kommer vi ind på en hjemmeside med kompendiet for lov og bestemmelser. Jeg håber, I nød den her lille guided tur på DSVU's hjemmeside, og hvis I har nogle spørgsmål, så er I velkommen til at kontakte mig. I har min e-mail og mit telefonnummer. Hej hej!